Altså en, der har brudt ud af den sociale arv og opnået en højere social status. Lisbeth har ikke haft det nemt, da hendes barndom var meget hektisk. Hun opvoksede hos sin mor og stedfar og hendes 3 brødre. Hendes far forlod dem, da hun var 3, så det var moren, der havde forældremyndigheden. Lisbeth mindes ikke sin barndom som god, da moren og stedfaren drak. Jan, han var også meget voldelig. Han slog både børnene og moren hun gjorde ikke rigtig noget ved det. Da Lisbeth blev ældre, begyndte Jan at misbruge hende. Også foran moren. Faren kunne se, at Tony ikke havde det godt, så han søgte om at få ham med hjem, men det lykkedes ikke. Han kunne ikke søge om at få alle børnene hjem, da hans kone ikke kunne klare at have alle børnene. Lisbeth boede i en overgang hos sin idrætslærer Grete og hendes mand Otto. Hun husker det som en virkelig god tid i hendes barndom, da hun boede der, og Grete og Otto ville gerne have adopteret hende. Det fik de dog ikke lov til, da moren hun ikke fik børnepenge, da Lisbeth var væk, så moren hun ville have Lisbeth hjem. Da Lisbeth var 12 år, blev hun sendt på børnehjem. Hun havde det rigtig dårligt, da hun var sur på børnehjemmet, fordi de ikke tænkte på, hvorfor hun gjorde tingene, og i stedet straffede hende for, hvad hun havde gjort. Hun var også sur på sin far, da han overhovedet ikke lagde mærke til, hvordan det stod til i familien, og hvor slemt hun egentlig havde det. Da Lisbeth hun endelig fik sin pædagog Karen, kom hun af med en stor byrde. Hun følte, at pædagogen var som en mor for hende, da hun fortalte hende om alle hendes problemer og hvad hun havde oplevet. Derefter oplevede Lisbeth, at hun faldt i søvn, og hun ikke kunne holde op med at sove.